Jeg hedder Line Dubois, og jeg er 32 år gammel og CEO i Medicorn. Jeg hedder Malte, jeg er 30 år, og jeg er CTO i Medicorn. Det startede som et forskningsprojekt, og det startede egentlig med, at vi havde en teknologi, som kunne måle på små molekyler i blodet, som kunne bruges til medicin, og måle på medicin. Og den har vi så videreudviklet, og derefter så fandt vi ud af, hvor kunne det her så komme til gavn hen, hvor var det faktisk vigtigt at måle på medicin i blodet. Og det blev så til det Medicorn, der er i dag. Teknologien i Medicorn består af to ting, en reader og en kassette. Når lægen har brug for blodniveauet, så tager han kassetten og et blodglas. Han sætter blodglasset på kassetten og sætter så kassetten ind i instrumentet. Han trykker så OK, og efter 5-10 minutter, så vil lægen så have blodniveauet på patienten, så et øjebliksbillede, og ud fra det kan han så tage den kliniske beslutning for, hvad der skal ske med patienten. I tilfælde af slagtilfælde, så er det fuldstændig essentielt at hurtigt vide, hvad er mængden af blodfortyndere i patienten, for det, den viden kan hjælpe patienten senere. Så det er et hurtigt diagnostisk test. Lige nu tager vores måling 5-10 minutter, hvor den metode, vi sammenligner os selv med, tager mindst 40 minutter og nogle gange flere dage, for det er en meget kompleks metode. Så vi vil gerne gøre den simpel og hurtig, sådan, så lægen har de svar, de har brug for ved sin patient. Nogle af de største læringer, vi gjorde lige i starten, da vi startede virksomheden, jamen det var, at vi kom fra forskningsverdenen, og vi tænkte, jamen det er en mega fed teknologi, det er en fed løsning, den sælger sig selv. Og det fandt vi meget hurtigt ud af, at det gjorde den bestemt ikke. Så får det hele den her forretningsforståelse med ind over, at man bliver nødt til at gå ud og snakke med dem, der skal bruge det i sidste ende, og hvad vil de egentlig gerne have, og er det overhovedet det, man kommer med, som de egentlig skal bruge? Det var nogle af de vigtigste første skridt til at starte virksomheden. Det handler virkelig om at strømligne det mod behovet. Og det er lidt svært som forsker at tænke, for der udvikler man metoder, og det er også det, der startede med en metode. Hvor nu er det jo fuldstændig, hvad vi vil strømligne ind til, hvad det præcise læger vil have. Og det er jo forskelligt fra, om det er på store hospitaler og små hospitaler, er det i Danmark, er det i udlandet og lignende. Nu er vi inde i en præklinisk aftestningsfase, som vi håber på at få rykket på her i det næste år. Og så derefter kommer der så noget en klinisk aftestning, som kommer til at være lidt længere tid, hvor vi regner med at ramme markedet i 2025. Så det er stadigvæk et par år foran os, og vi har også allerede haft et par år bag os, men overordnet set så regner vi med at succesfuldt ramme markedet i 2025. Og det er klart, når man ikke har noget produkt at sælge endnu, jamen, så bliver man nødt til at finde penge andre steder fra, end det, man tjener ind på at sælge et produkt. Og det, vi har ledet af indtil videre, jamen, det er fondsmidler, blandt andet fra Innovationsfonden og fra BioInnovation Institute, hvor vi de sidste 2 år har fået omkring 2 millioner kroner. Og lige nu der er vi i gang med at rejse en større runde penge fra nogle private investorer til at hjælpe os videre igennem den her prækliniske fase. Medicorn er et sæt lige nu, hvor vi har lært sindssygt meget, siden vi spandt ud i 2019. Og vi lærer stadigvæk nye ting hver eneste dag. Men jeg tror især for de sidste halve år, der føler vi virkelig, at nu har vi det. Vi har knækket den svære del af det nu. Selvfølgelig er der masser af ting, der stadigvæk kommer, men det føles som om, der er et virkelig godt fit nu mellem vores teknologi og vores løsning, og så det, der rent faktisk er brug for derude. Og at kunne mærke, det er fedt, det er mega, mega dejligt at gøre, at vi har mod på at køre videre på det her.